Og det sidste, jeg så egentlig lige vil sige, det er den sidste slide. Sådan det her med, at i vores arkitekturpolitik, der har vi et kapitel, som handler rigtig meget om processer. Det er, fordi vi sådan hele tiden gerne vil være fokuseret på, hvordan vi udvikler vores processerne. Så alene den måde, at Rønne Gårdhave er begyndt at arbejde mere procesorienteret, byfornyelsen er begyndt at arbejde mere procesorienteret, og vi har vores dialoger omkring lokalplaner, men vi gerne have folk ind til tidlig dialog. Vi opfordrer vores investorer til at prøve at lave konkurrencer. Så sådan helt på alle niveauer, så er vi sådan set, forsøger vi at tale sammen om tingene og prøve at diskutere, hvordan det er, man skaber innovation. Noget af det, der også står i proceskapitlet i arkitekturpolitikken, det er, at vi grundlæggende foran enhver opgave, eller i forbindelse med en hvilken som helst opgave, gerne vil, at vi arbejder lidt scenarieorienteret. Dels fordi det er et rigtig godt redskab, men også fordi det er en måde hele tiden at være bevidst om at spørge ind igen og igen, så vi ikke kommer med svar for hurtigt. Ikke? Så derfor er sådan en skitserende både programanalyse og parallel skitsering undervejs i dispositionsforslaget og projektforslaget er en rigtig god måde også til at løse delprojekter til sidst. Så det kunne være en opfordring til, når I nu skal til at give det form, måske, og fordi I er blevet valgt konkurrencemæssigt på et tidligere tidspunkt, end hvis man for eksempel lavede en rigtig konkurrence. Altså det kunne være en opfordring at sige, om det kunne være interessant måske at prøve at kaste jeres eget program og jeres viden fra processerne nu ind i en anden sammenhæng og bede nogle af de andre dygtige, der er på tegnestuen, eller konkurrere lidt med hinanden, eller ligesom prøve at sige, at med forskellige hoveder kan det være, at vi kan give det her forskellige form, og så prøve at tage en diskussion om, hvad er det så egentlig i forhold til det, vi ønsker som by, og det borgerne ønsker i den fase, I har været igennem, hvad er så det arkitektoniske konsekvens af det, som gør, at vi om 2 år skal ud og premiere det her, fordi at det er en af de første gårdhaver, der bare den grad sparker røv. Det kunne være rigtig godt tænkt. Så jeg synes, det kunne være en måde, fordi det er super svært, når man ikke... Altså det er jo noget af det, konkurrencen kan, og det er jo derfor, vi tit opfordrer vores bygherrer og os selv til at prøve at bruge konkurrencen, fordi det er der, man nogle gange formgivningsmæssigt også bliver rykket ud i et eller andet. Dels fordi man ved, at man konkurrerer, men også fordi man nogle gange skal være så klar i sin formidling om, hvad er fortællingen, hvad er det særlige, hvad er identiteten med det, jeg laver her. Og så er det netop det der med, at man så kan prøve den af, og så sige, at den holder måske ikke funktionelt, måske var det bare en god idé, men måske var det bare en fiks idé, så når vi kommer ned og skal have alle programkrav, så smutter den fra hinanden. Men det at prøve at tage os med på den rejse, og prøve at sige, det er der nogle rigtig dygtige folk herinde, som også er med i den rejse og prøver at være med til at kvalificere de forskellige retninger, I ønsker at gå i. Så I ikke selv lægger jer fast på et forslag på et tidspunkt, hvor I så har svært ved ligesom at gå et skridt tilbage igen. Så det der med at prøve at involvere os i at prøve at sige, hvordan er det, vi i fællesskab kan kvalificere de retninger, vi begynder at gå i, tror jeg kunne være en rigtig interessant metode.